laver du? Bare det her musikken, det er bare direkte i hjertet. Man kan virkelig, det her det er 100% håndarbejde. De har lagt mærke til hver eneste detalje, de har lagt sådan over beatet. De har bare haft 1000 rytmer og 1000 forskellige trommer indover. Ja. Det er helt sindssygt. Vil du gerne være sådan en? Ja, jeg overvejer at købe sådan et, fordi jeg hører fra mig. Ja. Jeg har læst nogle blogs og sådan noget, jeg kan godt sige. Læser du blogs? Ja, sådan nogle gange, hvis jeg stener over, så er sådan nogle house-film, hvordan man kan lægge mærke til musikken over, hvordan man kan høre, hvordan bassen passer. Går du så i sådan nogle trancer og sådan noget? Nej, så sidder jeg bare og chiller ordentligt meget selv. Jeg overvejer altså at købe et DJ-pit bare for at prøve at øve det, så jeg kan sagtens blive meget bedre end Alex og Louis. Ja, det var sådan lovligt. Ja, fordi jeg kender så meget mere til house-musik. Ja. Du burde bare være The Dynamic Uno, og så skulle det bare være dig. Hvor mange alle de numre, jeg viser jer, ikke? Ja. Jeg tænker, det er bare sådan nogle, I overhovedet kender, men de er bare overdrevet syge. Ja, det er sygt. Ja. Du er vores skud, Jørgensen. Nej, okay, det er bare Ej, altså nogle gange vi tilbyder dig ret meget, faktisk. Jeg er godt klar over, hvilken største fanbase på arbejde. Er det ikke sygt, egentlig? Den er jo bare sådan mega smuk. I dag bliver jeg venner, hvis jeg må til dig. Så det er lort, det er talt sved. Ja, prøv at lave sådan en blog. Jørgensen. Nej. Prøv at lade som om, du vil lave en blog. Prøv at lade som om, jeg filmer dig nu, ikke? Og så bare lade som om, du laver sådan en blog til mig. Og i dreng, det er Mikkels blog, dagens ven. Hej alle sammen. I dag skal vi byde velkommen til dagens ven. For denne gang, for at bevise, at det ikke kun er piger, til alle jer, der har set det, så vil jeg nu vælge et helt tilfældigt navn på de kommende kommentarer. Mathilde. Det er så dårligt. Mathilde, du har vundet dagens iPhone-cover. Farvel. Keep smiling every day. Have a good day. Så var det ordentligt, at tænder til så mange langt.